Is! Hey! Nu skal jeg tage billeder med kameraet. Jeg har kameraet. Tag billeder på fanden. Jesper, har du kameraet? Godt. Billeder, Klods, jo. Ej, så kører vi ud over. Det var ikke mange sider værd med. Nul! Ja, det kan jeg se på. Sæt du den ned Nu kan jeg tage vandsigt. Får han lige i hovedet. Nej, ja, og den blæser var det. Jeg tror ikke, han hopper. Seriøst? Ja, han er vanvittig. Og så skal jeg! Vink hjem! Ja, det er godt. Han skal ned og dyppe. Rammer han? Jeg håber, jeg får sådan en t-shirt. Hold da fast. Det er politimanden, der var det. Så så. Kom nu, Øste! Burde han ikke have sprunget nu? Han skal ud med armene. Han tør ikke at tage armene væk. Nej! Væk med armene! Han sidder fast. Kom nu, Bim! Øj, det tager lang tid. Nu kommer ned igen. Hvad skal det så koste? Der er han skal op igen, så. Nej, han skal give slip. Han er nødt til at ødelægge ham. Det er sjovt. Han skal give slip. Jeg kigger det. Og så... Ej, folk kigger. Åh, shit. Nej! Kom nu! Bakke! Han leger med os. Øj! 3! Kom nu op. Kom nu! Ej. Jeg skal da lige tage fat i vandet. Sådan. Nu er han glad. Nej! Ej, jeg er selv ikke noget øjnet vand. Ja, det var sgu lige i ham. Meget stor larm. Godt sprøjt, hvis du står ud. Nej. Godt gjort. Det var godt gjort. Godt, Bim! Øj! Han bliver hængende. Det var ubehageligt. Det så som en solatorblik. Det tager han bolde. Skal du have nye underhøjler, skrød? Ja, bare smæk dem helt ned. Bare bliv ved. Bare federe med. Ryggen der. Det var hop nummer 1. Ja, det var. Det er fedt. Det var sådan ikke lige for til ham. Ja, det er lidt ærgerligt. Det var satan tæt på, mand. Ja, han skulle bare strække armen, så. Han trækker meget, Karl.